Der er masser af plads, så I skal bare tjøjne. Åh, der er en ark her med fra på det andet hold. Nice. Og Henrik, han er sgu da også med der. Han så ikke rigtig er med i samtalen, det er lidt irriterende, men det er jo hvad der sker, når hans computer er fucked. Arthur. Okay, vi tager den farlige vej. Igennem busken! Det eneste fordel herovre, det er, at jeg... Jeg kan ligge mig ned, og så får jeg forholdsvis gemt. Men ellers så er det sgu ikke så godt. I'm not here. You don't see me! You don't see me! I'm a silent assassin! And you're running on... Oh my god, du lagger! Jeg gider ikke engang lege med det der. Bare lad være med at skyde ham! Vi tager dig igen, hvis det skal være sådan, Arthur. Bagfra, bagfra, bagfra! Sådan der. Det er lidt trist at have den her position, og ikke have den anden side egentlig. Den her over, der er den svære at overtage. Men nu steamroller vi dem bare fra siden af, altså. Oh god. Trist, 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 trist. Hvis jeg bare finder en position, hvor jeg kan skyde ned på der, uden at blive skudt i knolden, så er jeg glad. Arthur, you're down again. Jeg ved ikke, hvad der med mig, Arthur. Han valgte at ligge sig ned. Det kan jeg godt forstå, når der er en, der står med en AN-94. Og skyder lige på ens position. Altså, ikke er super præcis med den nogle gange. Det er sådan noget helt andet. Men de har ikke en chance for at komme derned nu. Jo, måske har de. Hvis jeg ikke var her. Reload der. Så nogen, der løber herovre. Fik jeg ham? Nej. Ah. Jeg fik heller ikke ham herovre. Ham fik jeg. Utroligt så godt, man kan klare sig med et våben, som i princippet... Det er kun på grund af sit to-skud-skud, altså det skyder to skud i et skud nærmest, at man kan klare sig så godt med det her våben. For du kan simpelthen bare, hvis du rammer et headshot i en nærkamp eller sådan noget, ikke? Så er de bare færdige. There's your first aid kit. Pick it up. Det er jo værd. Er der ikke nogen, der har ammo?
Novan! Jeg ved, der er en, der ligger nede i bunden her med en bipod eller andet. Venter på mig. Nej. Du er der så væk. Nu rykker vi sgu frem. I'm not here. You don't see. Oh my! Der var en dernede, eller hvad? Der var en der, han er død. Han er også død. Spotted a hostile soldier in your AO. Over. Here's your first aid. Han er også død. Jeg tager bare ikke at rykke længere frem, før de rykker længere frem over den anden side. Fortsæt hele vejen, kan man sige. Det hjælper meget godt. Det er sgu også et mærkeligt setup, han bruger. Åh, han er ikke så langt ind i spillet, han har ikke spillet så meget. Derfor. Men jeg bruger selvfølgelig også et mærkeligt setup, eftersom jeg bruger et... et langskudsvåben i nærkampsbane, hvilket er en fuldstændig tartet idé. Jeg gør det kun fordi det er min yndlingsvåben, og det er mega grinerne, du vinder. Mega grinerne at bruge det. Pick up your medkit. Come on. I know you're in here. Åh, det var du ikke. Så løb Axel væk fra det hjørne der, for der vidste de tydeligvis, han var. I'm not here! I'm an assassin! Åh, oh, okay. Hov. Arthur down! Det er rigtigt. Jeg har slået Arthur ihjel mange gange. Det var vildt, det der. Det var vildt. Du rykker ind igen. Keep eyes open. I've spotted a hostile soldier in your AO. Jeg var bare blevet stået med at skyde derind. Det virkede ikke! Han bruger auge. Det er også et godt våben. Lidt bange for de der er. Jeg egentlig altid gerne vil prøve det her våben på den her måde, for at se sig gennem. Altså, jeg hørte, det skulle være elendigt, men... Aaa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 
dybt. Nå, vi må hellere bruge våbnet sådan, som det er meningen, man skal bruge det. Med to skud, skud, okay. Så rykker vi frem herover.
Lad os se, hvor hurtigt den slår ihjel. Det er fuldstændig vanvittigt. Det eneste problem, det er den lange reload der. Ellers så kan du sgu tage folk ud i alle situationer. Den der kunne jeg så nok ikke lige redde mig ud af. Okay, der er nogen, der har sat en spawn beacon midt i løvens. Det er en dum idé her. Jeg laver min egen spawn. Bravo, on me! Hvorfor er alle derovre, og ikke derovre? Tak. Der er en af der ved, hvad fuck det er, han laver. Tydeligvis ikke, eftersom han brunner. UMP, okay, jo. Der var en i hver side, hvad fanden gør man? Ikke noget tydeligvis, man dør bare. You just die! Jeg skyder begge, det burde man gøre. Men den gik sgu ikke. Prøv igen. Hvad laver de? Hvorfor bomber de så op i sådan en stor klump, altså? Det er det dummeste, man kan gøre. Ja, det var herover. Fordi der er en der. Kom lige ud. Okay. Bare løb ind i min skudsalve. Det gør sgu ikke noget for min skyld. Lader. Nu den der support viser sig at være ikke helt ubrugelig. Hold kæft, vi har mange medics. Så er han lige for at... Ja, der. Nu går Axel på en secret mission. Secret mission to knife everybody. Ah, det er nu bare at give mere for. Okay, vi går silenced. Sådan der. That's how it's done. Okay, der er en her. Ah, det gik ikke. Han gik ikke. Han gik ikke. Kom nu. Spring i luften. Spring i luften. Spring i luften. Spring i luften. Så, nej, de er 2B for fuck's sake. Skal spawn. Kom nu, bare A i hvert fald. Så skal vi bare sætte på B, inden vi får mistet. Det når vi ikke. Det er trist. Efter så meget arbejde for min hedder ikke. MVP. Hey.
Okay, vi prøver med et andet våben nu. Jeg ved ikke, hvad for en våben. Det kommer lidt an på banen. Hold kæft, den scrambled lige hold der.